Nu. Her har vi Herborg Friskole. Lad os gå ind og se, hvad der sker. Hvornår blev skolen grundlagt? Altså skolen her, det er jo en rigtig gammel pige, han har sagt. Den er i gang med sit 111. år i år. Så der har været skole her i Herborg i rigtig mange år. Og derfor er der jo rigtig mange folk, som gerne vil have, at den skal blive ved med at være her. Og det ville heller ikke være så godt for sognet, hvis den forsvandt. Så derfor så har man jo brugt skolen som samlingssted for alverdens ting i rigtig mange år. For aktiviteter for både fritid og skole jo. Ja. Og hvornår blev skolen til friskole? Ja, det gjorde den i 2008. Og hvorfor gjorde den det? Jamen det var jo det der med, at folk gerne ville bevare det med, at børnene skulle gå i skole herude. Og de synes jo, det er rart, at de skal køre så langt, og at de kan blive ved med at være i deres lokale samfund. Så det var jo derfor. Og så synes de også, at Herborg skole altid har været en god skole, og det vil de jo gerne blive ved med at have deres børn. Og hvad for nogle positive forandringer synes du, der er sket til en overgang? Ja, yeah. Der er sket rigtig mange ting. Med at der er jo ingen tvivl om, at det der med, at det hedder en friskole, det betyder jo også, at der er nogle andre måder at gøre tingene på. Blandt andet så er der en kortere kommandovej til at få lavet ting. Man skal ikke ind omkring kommune og stat med alting. Vi har en bestyrelse, som bestemmer rigtig mange ting selv, og vi har også en flok lærere og mig, som bestemmer mange ting selv. Vi kan tage nogle beslutninger, som man ikke kunne i folkeskolen engang, og så kan det gå hurtigere med at få tingene lavet om. Det er i hvert fald en stor forskel. Og så er det jo også den fordel på en friskole, at man har en støtteforening, det har vi i hvert fald, som hjælper os ved at tjene nogle penge ind til nogle ting, som vi aldrig måske ville have fået, hvis vi har været folkeskole. Og der kan man jo sige, at pludselig får vi brug for nogle lækre stole til vores 8. klasse, og så kan vi søge om dem ved støtteforeningen, og dem får vi så. Og det er også dem, der er skyld i, at vores IT det er så opgraderet, som det er, med vores interaktive tavler og sådan noget. Så det er også en forskel. Ja. Og hvordan synes du, skolen fungerer? Jeg synes, skolen fungerer rigtig godt i det daglige. Og jeg synes, at forældresamarbejdet fungerer godt. Det er dejligt, at i forhold til før, så kommer forældrene meget mere ind på skolen og snakker om, hvordan de synes tingene går, og om de har nogle idéer til, hvad vi kunne lave om, eller om nogle idéer til, hvad der kunne være spændende at prøve. Og vi tager alting alvorligt, hvad de kommer med, og hvis det kan lade sig gøre, så prøver vi at få det ind i vores hverdag. Hvad synes du om skolen? Det er den bedste skole i verden. Skolen? Den er fin nok. Den er okay. Og har du nogle gode venner heroppe? Ja, mange. Hvem? Jeg har pigerne i min klasse. Og ja. Hvem har du fået? Dem fra klassen af, altså dig. Og hvordan har du det med eleverne? Jeg synes, jeg har det godt med eleverne. Vi har jo nogle fantastiske elever. Jeg håber ikke, der er nogen, der er bange for mig. Jeg tror ikke, der er nogen, der er bange for mig. Det er i hvert fald mange, der kommer ind og snakker hver dag. Så jeg synes, jeg har det godt. Jeg er i hvert fald glad for dem alle sammen. Har du nogle mål med skolen? Altså, et af mine mål er, at alle børn, de kommer herud fra, har lært alt det, de kan. Og de tror på, at de kan komme videre og kan lære mere, når de kommer ud fra skolen. Og så... For der er altid noget, man er god til. Og der er også så synes jeg, det er rigtig godt, at de også har lært her, at de skal tage ansvar for sig selv og for andre. Og så er det også et af mine mål, at forældrene synes, at skolen her er et godt og trygt sted for deres børn. At de føler, at børnene lærer noget, både noget menneskeligt og noget fagligt. Og så vil jeg gerne, om vi kunne få nogle lokaler her på skolen, så vi kunne selv tilbyde fysik for eksempel. Og nogle bedre hjemkundskabsmuligheder, og måske lidt flere muligheder udendørs, måske noget med et bålhus eller et eller andet. Et udværksted til sløjd måske, eller til noget træarbejde. Og måske også nogle
så vil jeg jo gerne have, at vi også skal kunne følge med på IT-området, fordi det er vigtigt for fremtiden, synes jeg. Så det er min. Tusind tak skal du have. Selv tak.